Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode af noget mere modded pondus. Da jeg startede med at bygge det her tårn, oven på min base til at starte med, der var nogen af jer, der skrev, kan du ikke bygge det meget højere og større og alt muligt andet? Og jo, prøv nu at se her. Det kan jeg sagtens. Vi skal bare lige hen til den her, og så whoop til. Sådan der. Bumming, dobbelt størrelse. Sådan. Easy. Easy fix. <laughs> <laughs> Nej, jeg tror, jeg er fint tilfreds med, hvordan det er, den ser ud lige nu. Ikke? Jeg skulle bare lige prøve det magi, uh, magi her igen. Så nu er min magi, oh, den er jeg købte sidste gang, hvor jeg er mega lille. Og vi kan jo godt bruge den til et andet, hvis der vi skal lave sådan nogle små gange eller sådan noget i basen på et tidspunkt. Det kunne være ret sjovt. Og det er også ret sjovt bare at være så lille her, og så bare stadig kunne bare kunne one-shot zombie. Ikke? <laughs> hvis der man kæmper mod bosser eller sådan noget, så er det sikkert svære ved at ramme en, tror jeg. Selvom det havde den zombie ikke. Oh, det skal vi helt klart prøve at teste på et tidspunkt. Og det kan være, at det er det, vi kommer til at teste her næste gang. For der kunne vi godt tænke os at kæmpe mod den store, onde, dystre drage. Og jeg kan godt prøve at gå ned og kigge på den her scene i episoden. Bare lige for at se, om de er her og alt er klar. Og måske. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal sætte de her teleport-pads op. Jeg kan godt lige prøve at se, om der er et eller andet i moddet, men det må vi lige se på. For ellers skal de andre ud og flyve 20.000 blok, så det er måske ikke særlig sjovt, hvis det tager lang tid. Så det må vi se på her senere. Men allerførst, så skal vi lige have lavet noget godt gear, for at vi kan gå ned og nakke den drag. For jeg testede jo boen sidste gang, og det viser, at AP kan one-shot the mission. Jeg kan ikke one-shot the mission. Jeg tror, det har noget at gøre med, at AP har en charmant på sine ting. Så det skal jeg også have. Jeg skal have en charmant på min my myldner her. Som jeg har kaldt den, der var nogle af der kom med navne, så jeg har også skrevet navne alt sammen Så min hammer hedder Mjølner, og det giver ikke nogen mening, for det er ikke en hammer Og man kan ikke kaste den, og den kommer ikke tilbage til mig Men det var lige det bedste navn, der lige var til den her, så det var det jeg kaldte den Og min bue hedder Dragon Law med et C dog, fordi at hedder The Conic Evolution, ikke? Så det synes jeg, det var også meget sjovt. Min armor hedder Speedy til skoene, hvilket det, det giver ikke nogen mening, fordi det er ikke dem, der giver mig speed, det er bukserne, men jeg synes bare, det var meget sjovt. Eller, det, det, normalt plejer det at være skoene, der giver speed, ikke? Så det, det, giver mening. Det er løbesko, sådan det. Så er der min skridtbeskytter, der er min sixpack og der er min solhat. Sådan det er, Så er der masser af gode navne til det. Bum, bum, bum. Og det er ikke fordi, buen er dårlig. Men øh, det skal lige have en upgrade alt sammen. Så jeg vil gerne have noget protection på mit øh, armor. Og Unbreaking tror jeg ikke, jeg behøver, for at bruger energi, og jeg ved ikke, om det har nogen, om det påvirker på nogen måde. Det ved jeg ikke, vi kan så godt bare smide det på, bare for det duls. Og så skal jeg have noget Sharpness på den her, og noget Fortune. Nej, jo, måske noget Fortune, for det er også en pickaxe, men jeg vil hellere have siddet touch Nej, det vil jeg ikke rigtigt. Nej, jeg tror hellere, at jeg vil bare have Sharpness og Looting på. Og så på min Boo, og måske heading, det kunne også være meget fedt, hvis jeg kunne få det på, ikke? Sådan så jeg kan få en masse skulls. Og så på min Boo, der kunne jeg bare tænke mig at have noget power, og vil jeg have punch på? Nej, det vil jeg jo ikke. Jeg kan ikke lide punch. Nej, power. Og måske en finde de på, hvis det er, at jeg vil at køre med explosive arrows, sådan så at jeg kun skal have en pil i mit inventory. Yes. Så hvordan øh, er det, jeg gør det her, tænker I nok? Jo, så skal vi ikke kigge på terraformer. Den skal vi kigge på senere. Men vi skal kigge på internet bøger. Og måden vi kommer til at gøre det er ved at bruge den her enchanter For der kan vi gå ind hvis der vi finder en bog vi gerne vil bruge Det er en power 5 bog eventuelt Så kan vi se herinde at øh, der kan man lave en power 5 bog for det er sådan, den går helt op, så det er en stack flint, eller flint og en lille lapis, så hvad var det, 33 levels? Ja. Og det skal vi så gøre for hver af de bøger, der vil gerne være på. Og det bliver ret mange levels, og jeg er kun level 41, så det er ikke nok til de 200-300 levels, eller sådan jeg skal bruge. Og den måde, jeg har fået mine levels på, det er at gå med en kort, men det magter jeg ikke mere. For nu skal jeg finde en bedre måde at gøre det på. Jeg tror faktisk, jeg kan bruge det her wood mod. Nu har den ikke stående hævet, det er derfor, går jeg kigger hele tiden. Men jeg har jo reddet ned, og jeg har det herinde et eller andet sted. Ups, wood. Og øh, den kan jeg jo lige bygge op igen hele det der store ting. Og så bare voide alle itemsene, for dem skal jeg ikke rigtig bruge til noget. Men jeg er ret sikker på, at den også genererer XP. Så vi skal have en anden måde at få XP ud af den på. Og jeg ved ikke, hvordan vi gør, men det skal jeg lige finde ud af. Så er den mere eller mindre sat op. Vi mangler kun lige at sætte mob på, og der kan vi enten køre med en Ender Dragon, eller vi kan køre med en Enderman. Det var lige de to, jeg havde. Og jeg tror, vi kører med en Ender Dragon, for jeg går ud fra, at den giver mere XP. Måske. Nu må vi se. Åh, oh, grimme Så den er vi stående her, og det gør vi. vi skal flytte den der, fordi den... vi skal nok have nogle upgrades her på siden. Uh, den kører fint nok, og nu skulle den meget gerne stå og generere, i, jo, okay, så den kører nu. Den har dog ikke nogen steder at spytte items ud, og den har ikke nogen steder at spytte XP ud, hvis der rent faktisk kommer til at være det i... Uh, okay, nu er den 100%, den kører ikke igen, så jeg tror jeg, skal have en kiste her items i. Kan jeg gøre sådan her? Nej. Man kan ikke tage XP ud af den. Åh, oh, nu kører den igen. Åh. Oh. Uh, har den proppet items her <laughs> eller hvad laver den? Okay, vi kan også prøve at sætte sådan en tank her på, bare på siden. Det ved jeg ikke, om den connector. Jeg kan sådan tænke der på den anden side. Ja, I kan se, jeg prøver at lave alt muligt forskellige, jeg håber bare på, at et eller andet virker på et eller andet tidspunkt, altså. Uh, vi kan også lige føre de her upgrades på. Det kan godt være, at de skal have stå på. Det kan vi lige skifte ud bagefter. Så kører det i sådan dobbelt så hurtigt, og umiddelbart er der stadig ikke rigtig lige kommet ned XP den der. Og der er det lige, vi lige tager hen til Fondok og håber på, at han har en eller anden fantastisk løsning her, end vi lige kan 100% kopiere. Okay, så er der en masse items, der kommer ud hernede fra. Nå, er det den der, man skal tage den ud fra? Det kan godt hvad det er det. Okay, så han har en anden kiste der i hvert Det, er, hvad så det er der, hvor items der ud, og så er der vist et eller andet filter herinde. Nej, jeg ved ikke. Nej, jeg kan ikke røre stadig ved ting i hans Okay, men det er i sådan sådan, det, han har her. Er det her er det efficiency upgrades? Okay. Der er også en XP upgrade, der er jeg ret sikker på, hvis der man går ind og kigger. Nej. Okay, det kan godt være, at jeg husker helt forkert, at det her ikke gav XP. Jo, det er... Jo, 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 jo der er XP upgrade. Log of up the at det, man skal bruge for at få dem. Okay, men jeg tror ikke, man behøver det lige så snart, den, for den bør vel generere sådan relativt meget XP ud fra. Kan jeg se her på hans, hvor meget den har genereret? Øh, uh, nej. Og... Uh, jeg kan se der, hvad der er, den kommer til at generere. Men der står ikke noget som helst med XP overhovedet. Det kan godt være, man skal have de xp updates på sig. Mm, det kunne godt se sådan ud. Fordi hvis der man kigger her på det, jeg har, så kan jeg se 20 drag, ikke? Og 30 af dem der, 20 af dem der, 20 af dem der. Men Ja, yeah, jeg tror det kan ikke rigtigt. Vi kan godt lige prøve at... Åh, oh, det kommer jeg til at smadre begge ind. Min mus dobbeltklikker stadig. Jeg har stadig decideret ud til fris. Lad os prøve at smide den tank på hernede. Tank. Tyr det derind. I. Kom så. Come on. Der sker intet. jeg prøver lige at lave de her upgrades som XP, og så må jeg se, om det skaber noget XP. Oh, nu tror jeg, jeg gjorde noget rigtigt. Prøv lige at se det her, ikke? Så kan I se, så står der XP Collection 1. Og det var kun på grund af, at jeg placerede den her Uh, upgrade nummer 1. Jeg har ikke lige lavet de andre, jeg vil lige tage, som den er virket. Men det tror jeg så, den gør. Nu skal vi bare finde ud af, hvordan fine vi får det ind i en anden beholder. Så nu prøver vi lige igen bare at prop en masse af dem her rundt omkring. Og så, altså, så må det jo virke på et eller andet tidspunkt, tænker jeg, ikke? Uh, kan man ikke? Åh, <laughs> oh, vi kan selv placere den der måske. Det kan være, den gør et eller andet. Så nu må jeg komme tilbage og tjekke dem her, og så se, om de virker. Og ellers, man kan stadig ikke trykke med spanden nogen steder. Nope. Okay, men i mellemtiden kan jeg lige lave nogle flere af dem her, sådan så jeg kan få den opgraderet måske til level 3. I et år, så jeg har kun 28 levels tilbage, så jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre. Okay, den havde jeg alligevel ikke rigtig regnet med, vel? Nu fandt jeg den godt nok også herude, så det giver måske lidt mening. Men jeg prøvede lige at sætte den hopper på, jeg prøvede faktisk alle mulige forskellige ting. Jeg prøvede en XP drain, jeg prøvede alle mulige forskellige tanke og drums og alt muligt prøvede jeg. Så sætter jeg så sådan en absorption hopper på, fordi den kan også godt opsamle XP. Men så er det åbenbart sådan nogle XP shards her, man får i stedet for. Så det er rent faktisk et item, der ligger i en kiste, man får ud af det. Og så kan man vel, så kan man bare højklikke med det her, og så får man øh, hvis vis tager XP per gang. Okay, så, <laughs> så det er egentlig meget nemmere, end hvad jeg havde regnet med. Og så kan vi jo bare, hvis da jeg gerne vil opbevare det på et tidspunkt, så kan jeg jo så stille mig på sådan en XP drain her, hvor jeg så stiller mig på, og står den bare og mit XP. Og så hvis jeg gerne vil have det tilbage igen, se, okay, den drainer godt nok voldsomt langsomt. Jeg ved ikke, er der nogen måde, jeg kan... Nah, no, for den til at dræne det hele på en gang? Det tror jeg ikke. Ja, men så kan man placere sådan en her på siden, og så kan man selv stå og fyre XP ud, og det går så også... Uffatten, ah okay, det, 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 det skal vi ikke bruge, for det går simpelthen for langsomt. Vi bruger de her XP-charter i stedet for. Okay, så dem skal jeg bare stå og samle op, resten det kan jeg mere eller bare void, for det har jeg rigeligt af. Så det her, det er bare være rigeligt til at få en masse gode enchantments, så lad mig lige skaffe dem. Så er jeg lige ved at være der, og man kan overhovedet ikke se det, og det er så skuffende det her. Jeg regnede lidt med, at mit armor bare vil lyse op, men det gør det overhovedet ikke. Og det er blevet en chandel, noget af det i hvert Så på det meste af mit armor har jeg smidt uh, Protection 4, det har jeg på det alt sammen nu. Jeg ved ikke om det er smart, om jeg skal skifte noget ud til blast protection eller whatever, nu må vi se på det. Men uh, så er der også Preservation her på hjelmen, og der er soulbound på det hele, sådan så jeg får det igen, hvis det er dør. Der er magic resistance på chestplatet, Magic Systems 5, og det kommer til at hjælpe mig rigtig godt, når The Mission han kommer hen og siger, skal jeg teste magi på dig, så kan jeg lige sige, uh, hey, hør, jeg blokerer. Jeg tror, det er en sjettedel eller af skaden, når jeg har det på, og i level uh, 5. Det mener jeg, var så det er. Anyway, så er jeg øh, Death Rider på skoene. Jeg kan ikke huske, om man godt kan svømme hurtigt i vand alligevel, fordi jeg bare kan flyve, men nu har jeg også altså, smidt det på. Og så har jeg ikke mere lige nu. Jeg overvejede, om jeg skulle smide Aqua Affinity på den her. Det kan godt være, at jeg gør det. Hernede har jeg smidt looting på og charmene, som jeg snakkede om, og decapitation, så øhm, det er, ja, så hovedet ryger af, perfekt, og infinity og power 5 på boon. Så der mangler lige noget soul på dem begge to, men så altså er Gucci. Det jeg har gjort indtil videre, det er, at jeg har gået herhen, og så har jeg øh, taget dem her. XP-charmene, som man kan se, dropper en hel masse, når man bruger den her ændredrag, og så øh, holder man bare shift inden, dobbeltklikker ude for kisten, så alt sammen rører ned. Og så kan man øh, shift højreklikke med dem her, så der man bare bruger en helt stack af gangen. Og så kan jeg se, så tyrer det bare ind med levels. Og hvis man skulle være smart, så skulle man ikke op i så højt level som jeg er lige nu, fordi så er det ikke lige så effektivt. Det ville være smart, var, altså, man bare en tjernede så brugte nogen, og så brugte nogen. Men wow, well, de genererer de vel så hurtigt, så det går fint nok. Så skal de holde holder væk, zombie. Så bum, level 184. Og så kan jeg så bruge den her til enten at stå en charm eller at lave den, jeg gik igennem dernede. Øh, men grunden til, at jeg står en charm lige nu, det er fordi, jeg kan ikke kan få magic resistance uden at bruge den her metode. Øh, hvis da jeg klikker på bogen, så kan man ikke kvaste den på nogen måde. Så der er kun den her måde at gøre det på, så jeg har lavet en del bøger, og altså mange af de her bøger er ikke noget, jeg kan bruge til noget overhovedet. Altså, alt det her er fuldkommen ligegyldigt, det kunne jeg lige så godt bare smide ud. Jeg har dog gemt dem, og det kan I se nemlig lidt. <laughs> ja, det har jeg. Men Åh, oh, fik jeg en Magic Resistance nu skal vi lige lægge til siden. Åh, oh, fik også en Aqua det? kan vi godt lige spid på hjælpen. Men resten tror jeg er rimelig ligegyldigt. Lad os lige, uh, altså, lige løbe igennem, ups, lige løbe igennem de sidste. Magnetic har jeg overvejet, om jeg skal smide på et eller andet, men ja, jeg har ikke de gjort det endnu. Okay, på Texian. Så øh, herinde har jeg bare smidt alle øh, de overskydende bøger ind, at man ikke skal bruge til noget. Det eneste problem, der er ved det her system, og det der er mega nede, det er, at man ikke kan søge efter dem. Så nu har jeg lige smidt nogle protection bøger ind, hvis jeg søger efter protection. Der, der, der sker ikke noget. Altså, det, der er intet, hvis jeg søger efter efficiency, der er intet. Man skal ind og søge en charmed books, og så kan man se dem alle sammen her. Og jo, så kan man godt nok tage dem ud. Men prøv at se det irriterende, hvis, der, vi tager, hvis jeg gerne vil have alle mine efficiency bøger ud, så kan jeg ikke huske, hvordan man tager dem alle sammen ud på én gang. Så jeg tager en af gangen ud, og så fjerner de sig, så nu er den ikke, nu er den ikke længere her, når det er. Uh, nej, se, nu forsvandt den ikke, fordi nu er der mindre end syv inden. Så ligger den så her. Det er fint, man kan stadig godt finde den, fordi der er kun et par stykker med seks. Men så her, nu er den nede ved fem, og så... Det er meget forvirrende med de her bøger, jeg er bare det, jeg prøver at fortælle. Anyway, lad os de sidste ting på, øhm på min uh, tools her. Så uh, magic uh, resistance kan man kun få til 3, hvis der er man enchanter. Men hvis der er med, at man smækker dem sammen i en kan man få dem til 4. Og smækker vi dem sammen en gang til, så kan vi få magic resistance 5. Sådan der, det kan jeg også lige smide på. Ups, smide på mine bukser. Sådan der, og så skal jeg bare lige... Det nu med det der. Så skal jeg bare lige have det på uh, skoene og min hat også. Så er vi done der. Og Finity finde også det der på hatten. Super. Godt. Og så skal jeg selvfølgelig også til at på dem her. Det er heller ikke... Jo, det er faktisk en, man godt kan lave, hvis der er lige... Øh, jeg kan godt lige prøve at vise jer, hvordan er, man gør. jeg har bare ikke gjort det nu, fordi men den, er, den, er, lidt forvirret, den proces. Uh, så her, der kan man godt lave den. Hvis der, man bruger sådan en Crystal, men for at man kan lave den, skal man bruge en soulbounder. Og der var et eller andet her, jeg mandlede. Jeg tror, det var den her, jeg så skulle ud og skaffe. Jeg skulle skaffe noget hoved og sådan noget. Og så dækker, okay, bro, det tager vi på et senere tidspunkt. Jeg tror bare, jeg er mig frem til det. Men det korte af det lange alt det her er, at nu har jeg endelig det giver, jeg skal bruge til at kæmpe mod den store, farlige drag. Og skal vi gå ned og tage et lille kig på den? Det synes jeg, vi skal. Så den her smækker vi helt op på 600%, så vi bare kan flyve derudad. Mjau, og så skal vi ud til øh, alle koordinater, som har noget med 10.000 at gøre. Så jeg tænker, at vi tager ud til 0 øh, på x-koordinatet. Og så er der bare 10.000 i den her retning. Jeg skulle meget gerne flyve... Lige. Okay, nu, jeg flyver baglæns, nej det gør jeg ikke fordi, så kan det være den kommer lige pludselig Jeg vil gerne flyve forlæns Okay vi gør lige Sådan der, og så prøver jeg bare lige at holde kurs Og så håber jeg på at jeg ikke flyver alt for skævt, og så jeg gør det kan jeg lige rette op på mine koordinater Ja, uh, yeah. jeg skal være omkring X0 og så bare Z1000 Åh oh, jeg har flået forbi på entities allerede, det kan vi også godt lige tjekke på vej hjem om der er et andet godt loot der Jeg ved Grip har været inde på et tidspunkt og loot noget Men jeg skal lige tjekke om hvad? Okay, det bliver vi altså også nødt til lige at tænke ud af senere. Uh, vi laver lige et lille waypoint. Det ser godt nok mærkeligt ud. Det ligner en af de der dungeon, der også er overalt. Det er sikkert også bare sådan en, men... Hvad oh, er det, de genererer Jeg skal også lige uh, markere, hvis der finder nogen med nogen meteorer. Men det må vi lige se, om jeg er så heldig. <laughs> der er en til dungeon. <laughs> okay, så det er åbenbart ingen sjælen, hedder den. Super duper. Oh, okay, nu nærmer vi os det her. Oh, okay, vi kommer også for tæt på. Okay, server, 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 server. Oh, okay, jeg var lige på et punkt, hvor du var, jeg nærmede mig. Og oh, det har vi en metode her? Ja, yeah, den er bare genereret inde i verden, eller noget, tror jeg. Okay, det ser lidt mærkeligt ud. Uh, men herover, der har vi simpelthen her dragen. Og vi kan godt lige gå ind og tage et lille sneak peek på den. Vi skal ikke få tæt på for serveren. Jeg tror, den lagde en lille smule der. Den teleporterede mig derind. Og uh, jeg skal ikke i kamp den her drage lige nu, fordi det har jeg ikke lyst til. Jeg ved ikke, om jeg kan nakke den. Jeg tør ikke prøve alene. Jeg vil gerne lige have de andre med os. Så den er her. Chaos Guardian hedder den. Og den er der. Og I kan se, at den har god fart på, ikke? Så det er ligesom en normal drage. Den har bare uendelig meget mere liv. Og den flyver i hvert ja, fald 10 gange hurtigere. Og så skyder den med sådan nogle ting. Og den har også nogle andre angreb. Jeg kan ikke lige huske, hvor mange forskellige den har. Men den er, den er ikke for sjov, den drage der. Og vi vil gerne lige, når man kommer langt væk fra den, så flyver den tilbage igen til centrum. Ja, sådan der. Så nu, kan de flyve tilbage. Vi vil lige prøve at se, hvad der sker, hvis jeg bliver ramt af dem her. Så prøv at løje med mit skjold dernede. Bum, Så fem af dem der er cirka lige så meget som uh, med Magi sidste gang. Han <laughs> skader latterlig meget, den drag der. Uh, så jeg tror bare, det vi gør i PT, det er, at vi lige sætter et uh, checkpoint op. Fordi så kan jeg selv komme ud igen, uden at jeg skal flyve ud. Og så hvis det er, de andre har en nem metode, hvor det er, at vi kan sætte sådan nogle teleport pads op, så kan jeg bare gøre det. Så add new, og så siger vi drag, og sæt her. booming. ikke? Fik jeg den sat til Eller jeg tage commit, måske? Vent, vent, vent. Hvad kommer jeg til at gøre? Hvad? Okay. Jeg er en idiot. Det var ikke den, jeg på. Jeg skulle holde shift den samtidig, Ja, jeg fik ikke lavet en ny. Jeg skulle have trykket add new. Gør det før. Jeg trykker ikke commit sikkert. Jeg er idiot det der sker, det er, at nu flyver vi lige derud en gang til. Nej, vil de sådan gemme det her? Nå, jeg kommer måske til at overwrite den anden så. Eller hvad? Nej, ikke Jo, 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 jeg er stadig ude på x10. Okay, så jeg kommer bare til at overwrite endtingen. Nå, no, nej, Okay, så rename. Så kalder vi den her drage. Og så kommer vi til den. Og så kan jeg bare tilbage tilbage, gå ind i end, og så lave en ny der hedder end, hvor der er tilbage. men lad os lige prøve at tjekke, om der er andet loot i den her, mens der vi er herinde. Øh, uh, hvis der er en chest. Ja, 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 sådan noget meget normalt. Det andet her er også meget normalt. Åh, oh, jeg får slet ikke, uh, nogle effekter, når de rammer mig. <laughs> nu sjovt med man hat på, sådan. Så skal vi ned og kigge på. Um, okay, men ellers så er der sådan bare sådan nogle fede ting. Ikke super spændende, faktisk. Nej, nah, okay. But, um, jeg går ikke så meget af dem, så jeg ved ikke, om de er gode eller ej. Godt, at vi lige skal sætte vores fly speed en lille smule ned, når vi er herinde. Og så en af dem her, sådan en lille sombrero på. Sådan, skal jeg tænke den? Ja, så fik jeg den. <laughs> Nå, okay, så umiddelbart er det ikke så meget her, men jeg kan godt lige prøve at tjekke nogle af de andre ud. Jeg så et par stykker, ja, der er også en her. Jeg så et par stykker på vej ud, nemlig. Så der skulle meget gerne være vinger, selvfølgelig. I, ja, jeg ved dog ikke, om jeg har brug for dem. Og så er der ellers bare bier. Og jeg ved ikke, om de her de er de gode. Da Mission har arbejdet en lille smule bier helt til at starte med, jeg tror, han gik lidt væk fra det. Så det kan jo godt være, at han vil have dem, hvis den skulle være. Men lad os lige prøve at flytte tilbage til den dungeon der og tjekke, hvad det gik ud på. Så hvad er det, vi har med at gøre her? <laughs> Udover at det er en kæmpe stor dungeon, ikke? Og bare spawner sindssygt mange endermænd ovenpå. Okay, lad os prøve at hakke os ned igennem. Jeg tror så, det er den for dag. Uh... yep, okay. <laughs> så, altså, hvad er det dog, I laver? <laughs> Kommer I bare her og inviterer altså andre menneskers land, I skal slet ikke være her, den der vil jeg gerne lige have, ja, så kan jeg bytte noget mere med damis på et tidspunkt, men, ej, det giver jo ingen mening, det må da være en kæmpe bok, at den genererer i end, for det ser bare mærkeligt ud, ikke, for at se her, det giver jo ingen mening overhovedet, altså det giver mening, når det, det genererer ned under jorden, og selvom det kan også være det bok i sig selv, men det her, det er jo, og det er ikke engang i netter, så det er ikke sådan en i alle dimensioner, at det bare spawner fejl. <laughs> Går du der flager med armen? <laughs> Åh, <laughs> oh, men ja, oh, det er helt forkert et sted, altså. Det er dog en nem måde at udforske på, ikke? Hvis der var, at man bare gerne ville se, hvordan de her kunne se de er blevet færdiggenereret. For den ligger bare her og flyver i ingenting. Åh, oh, pandahoved. Skal jeg ikke for No. No. Anyway, jeg tror også ikke, at der er noget her, ud over de der små fyre, hvis der var, man skulle noget med dem. Men jeg tror ikke, de dropper ikke noget, når man dræber dem. Gør de det? Ja, jeg har jeg på prøvet at dræbe sådan en før? Det, det gør vi nu. De dropper Absolut intet Åh, oh, der har med bandet her En gang han gav mig noget ah, men altså, okay Det kan være lige meget De er fuldkommen ligegyldige Men nu har vi været så svaret på, hvad det er, der sproner herinde Så jeg kommet tilbage igen til basen og oh, jeg kan ikke rigtig helt slippe det der int Og både fordi jeg kommer til at kaste de her potions ind i min uh, base for et stykke tid siden Så der er endstone Men også mere fordi at jeg rent faktisk kommer til at prøve at se, om jeg kan gøre det her biome til et endbiome. For jeg snakkede lidt med The mission sidste gang, og vi snakkede lidt om, om det kunne være fedt at ændre biomet, så der ikke ligger sne her. Og jeg spurgte lidt, om der var nogle forskellige maskiner, det kunne der så gøre med, og han mente, der var noget fra... Jeg tror, vi snakkede om RF tool sidste gang, men så skrev han til mig her den anden dag, at der er et mod, der hedder... Ekstra Utilities, hvor inde i det er der en terraformer, og den kan jeg så altså skifte biome. Og jeg vil lige nå at teste den i en singleplayer-verden, og det virker, hvis der er, at det er et overworld-biome i hvert fald. Jeg har ikke prøvet at teste med et end-biome, men det kan vi lige prøve at teste nu. Så jeg har også lavet af de maskiner, der skal bruges til det. Så vi kan lige hoppe, oops, hoppe herned, sådan der. Og jeg har også lavet sådan en her, en biomarker, hvor jeg lige var inde i end og højreklik med den. Man laver den ellers bare, så bliver det sådan en uh, helt normal biomarker, og så det om der du højreklikker med den i, det er så det biome, der den, op, uh, den ligesom tager ind. Men vi skal altså lave sådan en maskine her, hvor der vi har en terraformer, en humidifier og en heater, og så to antenner ovenpå. Og så skal vi se, der er strøm med alle sammen, super. Så skal vi ind i den her, der, skal vi, der kan vi placere det forskellige, så vi kan bruge sugarcane, det er det jeg kommer til at bruge. Vi kan også bruge lille til det er lidt bedre, men nu har jeg lige lavet sådan en sugarcane setup her. Og ellers så kan vi bruge vandspanden, det er måske det billigste, men nu bruger vi lige den anden her, så til ind med dem. Og herinde der kan vi så bruge uh, blaze rods, det er det allerbedste, det er også det vi kommer til at bruge. Blaze powder, det er utroligt, at det ikke er sådan halvdelen af det der, ikke? men det kan man altså også bruge, hvis man har lyst til det. det giver bare ikke nogen mening. Og så kan man bruge lava buckets, hvis det er, man har lyst til. Så ind med det. Og oh, så kan vi ellers herinde, der kan vi placere den her oppe, så vi vil gerne have det til at være til et end biome. Og så skal vi ellers sætte rækkevidden, og den sætter vi bare til fuld smadre. Uh, tror jeg, ikke? Jeg kan godt være, at vi skal sætte den til halv smadre, for jeg ved ikke, hvor stor rækkevidden er. Jeg går ud fra, at det her det er chunks, håber jeg. Jeg håber, det er chunks. Nu må vi se. Jeg håber ikke det er bare i bloks, for er, så skal vi gøre det et par gange. Ja, uh, yeah, men hvis det er i chunks til det der, så 32 chunks det er også meget. Ej, det er nok ikke i chunks, er det det? Uh, <laughs> jeg er lidt bange for at komme til at ødelægge det hele, men da jeg lige testede det før. Der tror jeg jeg havde den stående på 16 eller sådan noget, det var ikke chunks. Jeg tror bare det er blocks, at den tager det ud. Så det kan være vi skal smække den lidt op. Men nu prøver vi bare at se om det her virker, så den skulle meget gerne være i gang nu. Det er den ikke, den mangler. Magic Infuser, og de, okay, den maler mange forskellige ting. Det er jo måske fordi, det er det her biome, der vi har noget med at gøre, så skal vi måske ikke bruge de samme ting, som vi skulle før. Det giver måske mening, at der er sådan nogle forskellige ting til de forskellige biomes. Uh, okay, jamen, øh, så må jeg jo lige lave de her ting også. Okay, det her det er faktisk rimelig heldigt, så jeg lavede lige sådan en Magic Infuser her, og der kiggede jeg lige kiggede, kiggede på Crafting Recipes'ne, og der kan vi så bruge en Enchanted bog hvilket det var ikke rigtig planlagt, men det kan vi altså gøre. Så alle de bøger, jeg står en charted her tidligere, det var godt, at jeg ikke smed dem ud, fordi nu kan jeg lige tage sådan en dårlig bog, som det kunne være... Nu har jeg to Respiration, det skal nok ikke være dem, men øh, det kunne være Forns 2. Det kommer jeg aldrig til at bruge, vel? Jeg kan heller ikke poppe den ind. Okay, jamen øh, never mind så. Så kommer vi til at beholde alle de her dårlige bøger. Super duper. Jamen, så bruger vi en i stedet for, for det så jeg også, at vi kunne bruge. Og så labes ind i dig. Jeg har fjernet øh, humidifieren, for den skulle vi ikke bruge. Men vi skulle til gengæld bruge den her over, hvor jeg ikke kan proppe. når det er fordi, det kan sand. Det er, okay, det er en eller anden over, jeg står og prøver at proppe ind, der bare ligner sand. Rigtig flot. Sådan der, så har vi noget mere sand. Super, så dem skal jeg lige stå og fylde op, fordi de var faktisk ikke så lang tid. Men her der kunne vi også bruge kaktus, det har jeg bare ikke så meget af. Men den står og kører nu, er jeg ret sikker på. Ja, så fint, øh, fint, står og transformer. Og jeg smider den helt op i range Uh, det må jeg lige holde øje med, om det er dårligt. Jeg tror, det er fint nok. Nu må vi lige se. Jeg går ikke ud, hvad det er 64 chunks. Det er jo sindssygt. Okay, nu, jeg skruer lige alligevel ned. Jeg er lidt bange. Fordi, skal jeg ikke passe, uh, passe hele serveren, kommer til at ændre biome. Uh, ikke det er ikke det verdens største problem, for vi kan selvfølgelig godt... Kom, lad mig nu komme ned her. Vi kan selvfølgelig godt ændre det igen, hvis det endelig skulle være. Men nu uh, gør vi lige sådan her. Så er det uh, 32. Så jeg kan ikke ramme 32 Nej, det giver mig stress Jeg må ramme 32 Lad nu Det bliver 31 Sådan er der det Super Jamen så er det der bare lige at stå og kigge på den her Og så lige fylde den op en gang imellem I kan se at det bruger det forholdsvis hurtigt Så øh, den kommer jeg lige til og dagpleje Og så kan vi komme tilbage Om jeg går ud fra den lige tager en time Eller sådan noget og kører færdig Nu må vi lige se så den det et godt stykke tid, og den er ikke i nærheden af at være færdig endnu. Men jeg tænkte, at jeg lige vil give en lille update. For jeg kan se, at den er kommet hertil, og jeg tror, det er sådan det yderste, den gik. Så jeg er ret sikker på, at det må være 33 blok. Så nu satte jeg, satte den altså bare helt op til 64, og så kører den på det. Så den øh, meget gerne skulle nå at tage hele tårnet. Jeg skal nok gå og placere den forskellige steder rundt omkring, når jeg begynder at bytte ud. Fordi jeg er ret sikker på, at øh, den kommer ikke til at kunne tage sådan hele det her område på én gang. Øh, men det er også fint nok. Lad os prøve at teste om det virker Så da vi står lige her Så kan vi se at det her hedder nu end Og hernede er der sne øh, Eller det kan godt være at vi skal teste her indenfor måske Hvis vi tester Her ikke? Så tror jeg faktisk godt det kan begynde at smadre de her blokse her For det er end helt vejen ned her Det er fint nok Og så vil vi så gøre sådan her Det kan jeg jo i siger 13 gange 13 skal de teste, at det, endt det er end herinde. Der er det også. Der er det Cold Tiger. Okay, så der os gøre det helt ud siden. Og så lige teste alt sammen der hvor jeg smadrer er inde Så vi også sådan her Så har vi lige i kanten her Vi kigger selvfølgelig deroppe under biome øh, Fordi hvis vi kigger herhen, det kan vi også godt, med den opdaterer bare ikke real time Så end, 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 okay Det virker som om hele det her end, ikke? Godt, så er der at for det til at sne Så skal vi lige øh, disable den her over Whoopty Skal vi se, smadrer det? Det gjorde det Når det selvfølgelig er sandt og får rundt ud, Gør vi sådan der er for Og så går vi ind og tænder den Start rain. Så må vi se, om der lander sne hernede. Det håber jeg virkelig ikke, der gør. Fordi det kunne jeg ikke forestille mig, der gør i et N-biome, vel? Hvis der er, der gør det i den biome, altså rent faktisk regner i den biome, hvilket det håber jeg ikke på, det gør. Jamen, øh, så bliver jeg nok nødt til at ændre det til desert. Hvilket er nok ikke det værste, men lad os prøve at se. Der er ikke kommet noget til videre. Overhovedet ikke. Hvis jeg går herud, så sneer det. Herind, så sneer det ikke. Herud, så sneer det. Herind, så sneer det. Så videre, så videre, så videre. Okay, så lad os prøve at kigge på himlen, om der også er en forskel der. Så hvis uh, mit night vision lige rører af her om 15 sekunder. 3, 2, 1. Åh, oh, hvad er der skudt på mig, det er dig. Sådan er okay. Er der forskel nu, hvis der vi kigger her, hvor der bare er mørkt, og så der vi kigger herinde, hvor det er endt. Ah, okay, ja, det er det sådan en forsvinder også bare? Det er sådan lidt mystisk. Men nej, det bliver måske endnu mere mørkt. Ej, det er rigtig svært at sige, ikke? om du bliver med, Lad os lige prøve at få det til at stoppe med regn, så er det måske nemmere at se. Så vi lige øh, stop med regn. Og oh, jeg kan jeg også godt ændre tid samtidig? Det tror jeg ikke. Nej, den kører allerede. Okay, men så kan jeg lige prøve at ændre det til dag, så der er en forskel. Fordi inden, når man kommer ind i enden, så er himlen jo meget mørkere. Det ved jeg ikke også, om er det samme, hvis man gør det her. Det er det, hvis man laver et flat world, og så sætter det til end. Så er der forskel på, øh, på himlen. Men lad os lige prøve at se, om det også virker på den her måde. Så lad os sige, vi vil gerne have det til at være midday. Det er der ikke nogen forskel nu, vel? Nej, cool Tiger. Der vi, nej, jeg tror ikke, der er nogen forskel nu, men lad os lige prøve at se, når det er. Ja, det bliver dag her. Nej, der er så mange af de her zombier. Jeg er stadig ikke kommet i gang med at lege med mechanics endnu, men det skal jeg så også i med på et tidspunkt. Der er nogle rimelig lækre modeller af, hvad jeg så. For The Mission, han postede sådan et lille uh, link til det. Åh, oh, det der beheading, det virker så voldsomt. Nå, lad os prøve at se. Så vi er i Tiger lige nu, herude. Og når vi nærmer os, ja, så bliver det mørkere, ikke? Så det kommer også til at passe perfekt med basen, at øh, vi som går ind til det her meget mørke sted. Så helt an hvor jeg skal have baseret øh, det her, alle de steder, der skal der selvfølgelig være den her mørke effekt, så når man kommer tæt på, så øh, trækker himlen sig bare sammen, ikke? og så bliver det bare mørkt og ondt. Yes. Så det er perfekt, men øh, lige pt. der står den bare at køre, og det kommer nok til at gøre at det et stykke tid, og så skal jeg nok lige fjerne den rundt og sådan den Jeg skal lige tage tilbage når og kommer til at trykke på den, for ellers så smadrer der et kæmpe område. Øh, og så når der er, jeg lige har fået taget hele det område, så kan jeg selvfølgelig smadre alt glasset deroppe i skyen. Og så, jamen, så tror jeg, vi er good. Jeg ved ikke, om det er sådan en maskine, der skal blive kørende for, eller skal holdes kørende for evigt. Det tror jeg ikke, der. Jeg tror kun, det er én gang, man skal gøre det, for at den lige ændrer til, øh, til, det, til biome. Jeg håber ikke, det er der skal holde kørende. Ellers er det ikke så slemt jo. Så er det bare, at den står dernede. Men ja, det er fint nok. Jeg. jeg har også sat det hoppers op her, som I kan se. Så jeg har bare droppet tingene her, i stedet for selv at skulle stå og gøre det. Jeg kan selvfølgelig også smække en kiste på, hvis den skulle være. Nu må vi se. Og hvordan ser det egentlig med night vision? Nu tager jeg min hjelm af. Der bliver det rent faktisk stadig mørkere. Okay, så det er perfekt. Jamen, øh, det er jo alt, hvad jeg kunne ønske mig det her. Super duper. Jamen, øh, jeg er klar til en dragefight næste gang, og jeg er klar til at arbejde videre på basen, for nu har vi en endelig en måde at ændre om på, så vi øh, kan sikre os, at der ikke lander en masse sne hernede, og det rent faktisk ser mere ondt ud og alt muligt. Og så er det bare lige at få designet hele det her med noget ild, og noget helvede, og noget lava, og noget et eller andet skal der være her. Måske noget... Jeg synes, der er en eller anden form for TNT, et eller andet, eller sådan en øh, øh, fontæne med ild, eller sådan noget. Det kunne også være ret fedt. Det ved jeg ikke, om der er i modtet, men det kunne bare være fedt, ikke? Lave sådan en vulkan, eller sådan noget et eller andet sted. Nå, whatever. Hvis I kunne lide at se med på den her video, jamen så må I meget gerne give den et like, og så må I ellers bare have en fantastisk god dag. Indtil næste gang vi ses. Kan I have det?